Det første man skal gøre er, at man skal gå ind på Google. Herfra trykker man på ikonet oppe i hjørnet. Mere. Endnu mere. Og når man kommer ind på den her, så vælger man dokumenter. Her logger man sig ind med sin mail. Så logger man ind. Og nu har man åbnet sit Google Docs dokument. For at dele, går man op i ikonet, der er heroppe, hvor der står del. Og her kan man navngive sit dokument. Her kan jeg så gå ind og dele med andre mail. For eksempel Line. Og jeg kan give hende ret til enten at kunne redigere, kommentere eller kun vise i mit dokument. Derefter siger jeg del og gem. Og Line vil nu få en mail om, at hun også kan skrive i dokumentet. Heroppe kan man se, hvem der er online andet end dig, eller der er inde på dit dokument. Det her var en introduktion til, hvordan man laver et Google Docs dokument og deler det med andre. Så nu er I selv klar til at kunne det samme. Hej hej!